Ja, jeg vil gerne bevise kosinusrelationen. Kosinusrelationen lyder CN er lig med AN plus BN minus 2AB gange cosinus til C. Jeg vil først starte med at tegne to retvinklede trekanter. Vi kan nemlig lægge denne her ene trekant op i to retvinklede trekanter. Vinklerne betegner vi med store bogstaver. A, B og C. Og den modstående side betegner vi med små bogstaver. Den her side kalder vi B. Og den her side kalder vi A. Så man har fået den smarte idé, at man kan dele de her to op i to dele. Så den her betegner vi x, den her betegner vi b minus x, da det er lignestykket her minus x. Ja, og den retvinklede trekant kan vi benytte Pythagoras sætning, så nu vil jeg derfor udtrykke h i n i begge retvinklede trekanter. Dermed starter jeg med den her retvinklede trekant, hvor jeg siger h i n er lig med cn minus b minus x i n. Og i den anden trekant så h i n er lig med a i n minus x i n. Og da begge de her to udtryk er lig med h i n, så skal vi sætte de her to udtryk lige med hinanden, så det kommer til at hedde cn minus b minus x i n er lig med a i n minus x i n. Nu vil vi gerne have cn til at stå alene, da det er jo en del af vores kosinusrelation. Så vi skal derfor lægge b minus x i n til på begge sider af lighedstegnet. Det vil jeg så gøre her. Da der står minus b minus x i n, så er det så minus b minus x i n plus b minus x i n. Det går ud med hinanden, så vi har den kun her på den anden side. a i n minus x i n plus b minus x i n. Ja, og nu vil vi så gerne have udløst denne her anden kvadratsætning. Kan vi lige skrive op herop. b minus x i n, det er så lig med b i n plus x i n minus det dobbelte produkt, som er 2bx. Hernede skriver det, vi har fundet frem til. Cn er lig med an minus xn plus bn plus xn minus 2bx. Ja, og nu kan vi se her, at vi kan reducere minus x i n, går nemlig ud med x i n. Så vores formel kommer til at hedde cn er lig med an plus bn minus 2bx. Vi kan jo se, at det ligner meget vores kosinusrelation her, men alligevel så er det ikke helt derhen af endnu. Det vil i mange dage nemlig at erstatte x med et a og gange cosinus til c. Ja, og det vi gør ved at udtrykke x ved hjælp af vinkel c ved hjælp af cosinus. Så vi siger derfor cosinus til c, vinkel c, det er lig med den hovedslægtende katete x over hypotenusen, som her er a. Det kan vi også omskrive som, at x er lig med a gange cosinus til c. Hvis vi nu indsætter det i vores formel hernede, så kan vi se, at vi har cn er lig med an plus bn minus 2b a gange cosinus til c. Det vil sige, at vores bevis er hermed bevist. Ja, og anden del af cosinusrelationen er, hvor højden ligger uden for trekanten, som den gør her.
Og der gør vi bare den helt samme strategi, som jeg lige har gjort før, hvor vi tager og laver Pythagoras sætning på de to retvinklede trekanter. Der findes nemlig også to retvinklede trekanter denne her. Vi har den store her, som er en retvinklet trekant, og så har vi højden, som er her, retvinklet trekant. Og dermed så tager vi Pythagoras sætning i de to retvinklede trekanter og lægger dem lige med hinanden, og så reducerer vi bare, som jeg gjorde før. Så det er altså måden til at løse kosinusrelationen på. Ja, det var alt for nu.